til. I dag vil jeg snakke lidt om søvn og det at putte små børn. Der er mange, der har henvendt sig og spurgt, om jeg ikke kunne lave et blogindlæg om, hvordan de putter deres børn allerbedst. Og det vil jeg jo rigtig gerne, fordi at det er rigtig vigtigt at få en god søvn. Det er rigtig vigtigt for familierne, at det at putte børn er uproblematisk. Men det viser sig faktisk at være for mange noget af en opgave. Det er også rigtig svært at kunne generalisere en form for, hvordan man skal putte børn. Men jeg vil komme med nogle redskaber eller nogle idéer til, hvordan I nemmere kan finde jeres måde at putte jeres børn på i jeres familie. Og en af de ting, der er vigtigt, det er at finde nogle putteritualer, og så gøre de samme hver aften. Og det kunne være, og selvfølgelig alt efter alderstrin. Altså, man putter selvfølgelig sine børn meget mere og hjælper dem med mange flere ting, når de er helt små, og selvfølgelig mindre og mindre og mindre, jo ældre de bliver. Men det er vigtigt at finde nogle ritualer, som passer til jer, og ikke mindst til jer som forældre. Find et bestemt tidspunkt, det skal puttes på. Find ud af, hvordan I gør det med, hvor børster man tænder, hvor giver man nattøj på, hvem gør det, hvad gør man, når man kommer op i sin seng, får man godnathistorie, får man godnatsang, hvor mange gange siger man godnat, hvor mange gange må man kalde efter vand, må man komme ud igen i køkkenet og spise, efter man er blevet puttet, eller skal man, siger man, nej, det kan I ikke, og så videre og så videre. Det er rigtig vigtigt at finde nogle ritualer, som passer til jer som forældre, som passer til jeres børn, og som passer til den alder, som jeres børn de har. Det er vigtigt, at I er helt med på den som forældre, fordi at på en eller anden måde skal det afspejle sig, at I ikke får overskredet jeres grænser. Og her mener jeg, at hvis I for eksempel siger ja til at ligge inde sammen med dem i 2 timer, og så er I selv helt balleret bagefter, og I når faktisk også at blive sure på dem, mens I ligger inde hos dem, eller at børnene kommer lidt for sent i seng hver dag, og derfor så er de trætte om morgenen, og så bliver I også trætte og sure, osv. osv. Det er rigtig vigtigt at finde noget, som passer, som på en eller anden måde er afstemt mellem jer og jeres børn. Og det er rigtig svært at give et generelt billede på, men jeg vil rigtig gerne hjælpe jer, så hvis I har lyst, kan I jo kontakte mig og få nogle flere råd, og vi kan snakke om jeres familie, og hvordan I skal gøre det helt særligt for jer og jeres børn, så I kan få en rigtig god aften og en god natsøvn.